Peter, det er 5 år siden, du kom til FC København som 13-årig. Nu forlader du København som 19-årig og klar til næste store skridt i Holland. Hvordan er det at sige farvel til FCK nu? Det er selvfølgelig det er rigtig svært også. Jo. Det er jo været en klub, jeg har været i lang tid, og jeg har haft en masse gode minder herfra. Og jeg har haft det rigtig sjovt i al den tid, jeg har været her. Og det har i hvert fald gået i den rigtige retning, og jeg har fået udviklet mig ekstremt meget her. Og det har passet jo rigtig godt på mig, og ikke på mig, også på min familie og så videre, så det betyder ekstra meget i hvert fald. Hvilken betydning har FC København sådan haft for dig generelt igennem alle de her år? Det har selvfølgelig haft en stor betydning. Det er jo sådan her, sådan det startede rigtig med, at jeg kom frem og kunne udvikle mig og kunne vise sådan verden, hvad jeg kunne og hvad jeg er i stand til. Så det er jo rigtig stort for mig, og det har jo hjulpet mig igennem alle de år, jeg har været her. Hver evig eneste træner, som jeg har haft, jo har taget rigtig godt imod mig og har altid kunne passe på mig, så det betyder rigtig meget for mig. Man kan også roligt sige, at det er jo en vild udvikling, du har gennemgået generelt her i klubben. Hvis du selv skal beskrive, hvad der ligesom er sket fra dengang, du blev den yngste målscorer i pokalkamp oppe i Viby i 2018, til at du så står her nu som 19-årig og skal flyve fra redden, så at sige. Hvad er der så sket i alle de år, hvis du selv skal sige det? Jo, selvfølgelig, der er jo sket en hel masse, og nu er det nærmest 3 år siden. Så det er selvfølgelig, jeg kan i hvert fald altid huske, jeg vil aldrig glemme den dag, selvfølgelig, at jeg fik debut, og jeg fik skruet og blev yngste målscorer i klubben. Jo, det er jo også, det var helt vildt, jo, og der var jeg selvfølgelig rigtig glad og stolt. Og så gennem hele den udvikling har jeg jo bare kunne arbejde på og prøve at blive bedre for hver dag og hver træning, der går. Så selvfølgelig, det har været rigtig fedt og i al den tid, jeg har været her. Og det er jo selvfølgelig helt vildt, når man selv skal kigge tilbage på det og se ens egen udvikling fra da man startede til nu her til at sige farvel. Altså, det er nok ikke nogen hemmelighed, at du skifter som nok klubbens største salg nogensinde. Helt ærligt, hvordan er det? Det er selvfølgelig helt vildt jo. Altså, jeg ved ikke, hvad jeg skal tænke. Man er helt sådan tom for, at man er 19 og er klubbens største salg nogensinde. Så jeg er selvfølgelig rigtig glad for klubben og min egen vegne, at det kunne lade sig gøre. Og at selvfølgelig, at vi kunne slå rekord. Det var også lidt sådan en svær beslutning. Jeg er jo rigtig glad for at være her i København, og jeg har alle rundt omkring mig, men selvfølgelig så nogle gange, så tager man jo et næste skridt, og det var det mig og min familie, vi besluttede jo, så det er noget, vi har været sammen om, og ikke bare været en enkeltmandsbeslutning, men det har været hele vejen rundt jo, så det er selvfølgelig også betyder meget for dem, og de er jo selvfølgelig rigtig glade for min vegne, og glade for at se, at det går godt for mig, og det, jeg er jo bare glad for, at jeg kunne få det til at ske, og jeg selvfølgelig kan hjælpe min familie endnu mere. Og hvad betyder det for dig at give noget tilbage på den her måde, både til klubben, men også til familien? Ja, det betyder selvfølgelig rigtig meget, og det er noget, jeg er glad for, at jeg kan gøre. Og det er i hvert fald rigtig stort også bare at kunne give noget tilbage, at det ikke kun er går en vej. Som PC sikkert vil kalde det, så har du været voldsom i den her sæson. Hvad er det egentlig, der er begyndt at klikke for dig? Hvorfor har du været så god? Det er selvfølgelig, jeg altid kunne udfordre. Det er jo derfor, jeg har været heroppe. Men jeg har selvfølgelig bare fået mit spil mere i gang og få kunne vise det mere og mere, hver gang jeg har bolden og komme i bedre situationer og få bedre, selvfølgelig bedre relationer med spillerne på banen og connection. Og det går jo også godt for holdet, så selvfølgelig, når det går godt for holdet, så går det også godt for de enkeltmandte spillere, som kan lidt ekstra. Så det er jo også selvfølgelig holdets hjælp, at det kan gå meget godt. Og når man spiller Football Manager, så er der en attribute, der hedder decision making, sådan beslutningstagning på banen. Hvad er der sket med dig? Det der med at tage de rigtige beslutninger på de rigtige tidspunkter. Hvordan har du trænet det? Det er jo selvfølgelig, jeg blev bare bedre til at læse, hvornår modstanderne gør ufaldet, og hvornår jeg kan virkelig sætte fart og gøre ondt på den. Jo. Og det har jeg bare fået mere i spil, hver gang jeg har den. Og selvfølgelig en masse selvtillid hjælper jo også. Og specielt når det også går godt for holdet, og vi får nogle sejre, så giver det endnu mere et boost. Det er jo rigtig fedt, at jeg kunne virkelig, virkelig sætte i gang på, hvad jeg rigtig kan, og hvad er det, jeg er i stand til.
Du er stadig kun 19 år, du har næsten spillet 100 kampe for klubben. Hvad er det for et tidspunkt at sige farvel og forhåbentlig på gensyn nu? Jo, selvfølgelig forhåbentlig på gensyn. Selvfølgelig, jeg ville rigtig gerne have haft de 100 kampe, selvfølgelig, men det er jo helt sygt, at jeg kan som 19 år have så mange kampe. Jeg er jo selvfølgelig også rigtig stolt af mig selv og glad for, at klubben kan give mig chancen. Hvad er det vigtigste, du har lært i dine år her? Det er jo, jeg har taget med alle de gode råd, jeg har fået fra trænerstaben og fra de spillere, erfarne spillere, der har været heroppe, som har taget rigtig godt imod mig. Så jeg tager jo bare alle de råd, de giver til mig. De har jo været i gamet i længere tid, og det er også nogle store spillere, som man også kan lære fra, og som man har set i fjernsynet, da man var lille. Jo. Så jeg tager jo bare alle de ting med, jeg har lært fra træningsbanen og fra kampene, jeg har spillet her. Så jeg tager i hvert fald nærmest alting. Hvordan har det været at spille for byens hold og være med til at gøre en forskel for alle de mange mennesker inde i parken? Det er utrolig fedt jo. Det er jo en stemning, jeg virkelig, virkelig kommer til at savne jo. Og det er jo noget helt stort for alle fansene i parken jo. At kunne spille der, det kommer jeg til at savne rigtig meget i hvert fald. Det er helt sygt, at det er et farvel og selvfølgelig forhåbentlig for gensyn jo. Men det er i hvert fald noget, jeg kommer til at savne rigtig meget. Hvad vil du sige til alle de fans, der nok også kommer til at savne dig, tænker jeg? Jeg er også 100% kommet til at savne dem. Jo. De har været en fornøjelse lige siden jeg kom frem som 16-årig. Har de taget rigtig godt imod mig, og de har vist mig utrolig meget kærlighed og har følt mig rigtig hjemme og følt mig rigtig godt tilpas, når jeg kommer på banen. At de virkelig viser, at de har ens ryg, og det er jeg rigtig glad for. Hvad kommer du til at savne allermest? Det kommer jo til at savne København, og jeg kommer til at savne alle dem, der har været omkring mig her i klubben jo. Og fansene, og trænerstaben, spillerne, alle dem, der er her, og jer selvfølgelig også jo. Så det er i hvert fald noget, jeg kommer til at savne rigtig meget. Tusind tak for det, jo, jeg har været her. Jeg lover, jeg vil det tilbage. Så du skal vælge med alt det, du har oplevet her i de år her. Hvad er det bedste minde, så du tager med dig? Der er selvfølgelig lige en del minder, men jeg tror nok, selvfølgelig, da jeg fik debut og scoret. Det er nok en af de største minder, også at Europa League-kampen, det var også rigtig fedt. Moriga? Ja, Moriga. Jeg kommer ind, og jeg har lige fået en chance inden jo, som keeperen redder, og så lige Santos chipper bolden op til mig, at kunne score det afgørende mål. Det betød også meget, og i hvert fald glad. Sådan, når man var sådan en ung dreng, jo, at man kunne sende FCK videre, jo, det er i hvert fald en drøm. Det var nok min vigtigste scoring. Mit bedste mål? AGF. Den her lige her. Det vil jeg nok sige, at jeg var min bedste scoring. Drami stadig på bolden. Drami har stået i det lange hjørne. Det er et fantastisk mål af Robert Drami. Der kommer jo et indlæg, og jeg får ikke lige fanget den i første omgang, men jeg råber bolden og får lavet nogle hurtige fodskift under min mand, og får brugt også min fysik, og kunne bare få sparket ind i det lange hjørne. Det var nok, tror jeg nok, at det er mit bedste mål. Og du er stadig kun 19 år. Det er måske for tidligt at lægge så lange fremtidsplaner, men har du planer om at vende hjem til København en dag? Jo, en dag. Det har jeg snakket med Næstrup om, så det er i hvert fald en plan i fremtiden. Hvad har I snakket om? Jo, selvfølgelig, at jeg skal ud og prøve verden af, og jeg skal jo vise også hele verden, hvad jeg kan på et andet hold. Jo, og så det er jo noget, jeg også selvfølgelig kommer til at glæde mig til at prøve noget nyt. Men at jeg nok skal vende tilbage på et tidspunkt, jo. Det er i hvert fald noget, man alle gerne vil, jo. At komme tilbage til ens gamle klub, og specielt når det er FC København. Og hvad har du tænkt over? Hvordan bliver det at skulle tage til Amsterdam? Jo, altså det er noget, man glæder sig til. Det er jo også en stor klub. Alle kender jo selvfølgelig Ajax, så det er i hvert fald noget, at jeg glæder mig til. Og det bliver spændende at se, hvad der sker. Vi ved også, at du har en lillebror, der spiller i FCK Talent.
Skal vi håbe på, har du sørget for, at vi får en ny Darami på holdet? Ja, han er godt i gang på U14-holdet, og det viser vinder også en masse kampe, jo, og han er godt kørende for at lave mål nærmest hver kamp, jo, så han skal nok komme op på et tidspunkt, når han bliver lidt ældre. Alt det bedste herfra, og tusind tak for indsatsen for byen og klubben, kan vi sige, og held og lykke i Holland. Tusind tak.